Jeg har sat et mål om at nå til de tungeste håndvægt i centret. Vi er kommet til uge 4, og jeg skal prøve med 56 kilo. Jeg fik min 54 sidste uge, og det gik super fint. Jeg fik øh, 54 for 6. Jeg vil gerne op på 6 gentagelser, for at jeg kalder det godkendt. Men som I nok kan se her, så får jeg altså kun 5 med 56'erne. Og jeg synes det begynder at blive ret tungt især med at få den op på den allerførste gentagelse. Jeg har ikke lige helt fundet den perfekte teknik når jeg bare er alene. Men jeg får 5. Øh, jeg synes er fine nok. De er heller ikke så dybe som jeg kører normalt, men øh, ja, det er det det blev til. Så 56'erne er ikke helt godkendt endnu, synes jeg. Så dem prøver jeg med i de næste uger også. Det var mit første sæt og i det andet sæt der kørte jeg lige 48 for 8 for at få øh, god kontrol og god teknik ind igen. Så var det faktisk ikke meningen, at jeg skulle køre dumbbell press igen, men det kom jeg simpelthen til, fordi at jeg var på tre med nogle drengene. Og så skulle jeg lige prøve at køre en incline med 58 kilo. Her får jeg tre gentagelser. Um, jeg ved ikke, om jeg er lidt stærkere i incline. Det tror jeg ikke er, og det giver også god mening, at jeg ikke er det. I hvert fald så kører jeg 56 igen i næste uge. Følg med og se, om jeg når i mål.